sammen, og så græder vi sammen, vi beder for hinanden, og vi munter, så der er nogen, der vinder sejr. Og det var siger også, Jonas, kom lige herop. Jonas, han har nemlig en sejrsdag i dag. Er det ikke rigtigt, Jonas? Yes, det vil jeg det skal jeg bare ja. Jonas, han i 3 år, han har tidligere drukket, og hvad ved jeg, levet forfærdeligt liv også. Men for 3 år siden, det tog en beslutning, og i 3 år har han holdt sig fra de ting, som bare holdt ham tilbage og ødelagt hans liv. Og det vil bare fejre sammen med ham. Skal vi ikke gøre det? Så også fordi, så vil vi gerne velsigne ham. Vi vil gerne stå sammen med ham og sige, yes, han fortsætter bare derude af også. Han står fast, og han er sejrstærk. Så skal vi ikke bede for ham? Vi ikke række hænderne ud om, så velsigner vi ham. Jesus, vi takker dig for Jonas. Vi takker for det herlige og vidunderlige vidnesbyrd, vi kan glæde os over og juble over sammen. Herre, velsigne ham. Styrk ham også fremover, Jesus. Må bare få det vandre i din sejr, Jesus. I fred og i glæde. Jesus, det beder vi om. I Jesu navn. Tak fordi du passer på ham. Og tak fordi han bare skal gå frem her i tilbage. Tak fordi lænkerne er løst. I er kastet af. Vi takker jer for Jesus. Tak, han er dækket under dit blod. I Jesu navn. Amen. Amen. Det må du meget gerne. Jeg vil også gerne sige tusind tak til alle de mennesker, som kommer i den her kirke. Og alle de mennesker, simpelthen, hvor det er muligt for Gud at arbejde igennem. Og hvor den kristne tro her. Og min oplevelse af, at Helligånden er til stede her, og så komme ind og så mærke, at Gud virkelig findes. Og så det har gjort sådan en kæmpe forskel for mig i mit liv. Det har helt sikkert været med til, at det kan fungere i samfundet, og det skal jeg tusind tak for alle sammen. Så tusind tak for mig. Det er så godt at høre, ikke? Det er godt, vi kan feste med samme år, når vi er sejr. Det, jeg vil tale om i dag, det er det at være en disciple. Så tænker jeg starter lige i et leksikon, og det er jo egentlig bare et liv. Det er jo egentlig en, som gerne vil lære. En, der vil gerne have fat i noget, en, der vil gerne opfatte noget, og så følge efter i det. Følge efter i det, som en anden har sagt. Så skal du se her? Ja, vi kan jo bare sige en smedelærling. Hvis jeg gerne vil være smed, jamen så går jeg i skole og får noget teori, og så følger jeg ellers efter en smedemester. Og så efterhånden, så lærer jeg at gøre det som ham. Og så, når jeg er blevet dygtig nok, så kan jeg gøre det selv. Så det er egentlig det, vi snakker om her med Jesus. At han siger, kom og bliv min disciple. Lær, hvad jeg gør, og så kan ud gøre det samme. Jeg vil gerne starte i Matthæus 28. Det er faderen, han har jo givet al magt på jorden til Jesus. Og i sine sidste ord, inden han tog afsted til faderens højre hånd, der gav han sine disciple, altså hans første efterfølger, de her ord her. Han gav dem den her befaling faktisk. Matthæus 28, 18. Jesus han kom hen og talte til dem og sagde, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Og så siger han, gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple. Så det er den arbejdsopgave, vi har fået, han har givet over til os. Og så er det jo den der todel her, som jeg også allerede har nævnt, det er at blive en disciple, og så er det at begynde at gøre disciple. Og det kommer vi nærmere ind på. Han giver videre til sine disciple, gør det samme som mig. Fortsæt med at gøre, hvad jeg siger, jeg gør. Jesus, han havde nøjagtigt ligesom jeg snakker om smedemesteren, eller tømmeren, eller hvad det måtte være, så havde han vandret her, det er næsten endda det samme tidsforløb, han havde vandret her på jorden sammen med de her efterfølgere i 3,5 år. Sikkert det samme, som hvis man skal være tømrer eller smed, for ikke for at trække det ned på jorden, men alligevel, han havde vandret sammen med dem. De havde fulgt ham, og de havde set og hørt, hvad han gjorde, og hvad han sagde. Ja, hvordan han levede sit liv. Han levede liv til faderens velbehag, og efter hans vilje. Og nu gør Jesus det, at han kalder sine disciple. Det kan vi se i Markus 1 blandt andet. Jesus han gik, det er meget tidligt i hans tjeneste her, han går langs med Galileas sø, og så ser han Simon og Andreas og Simons bror i færd med at kaste net i søen, for de var fiskere. Så siger Jesus til dem, kom og følg mig, så vil jeg gøre til menneskefiskere. Og så står der så, at de forlader skaren, og så følges de med Jesus. Ganske enkelt. Han siger bare, kom og følg mig. Der var ikke gået noget forud, hvor de havde snakket med ham. Ikke nogen lange prædikner. Ikke nogen overtagelse eller velformulerede ord. Bare kom og følg mig. Det er en hjerteting, det her. Det er bare sådan min måde at sige det på. Det er, sådan, det er ikke bare heroppe. Det er ikke bare noget, jeg er blevet overtaget til min forstand. Der er et eller andet, der rammer i hjertet her. De mødte Gud selv, og det stak i deres hjerter. Det er fuldstændig ligesom, når vi læser om Apostlenes gerninger om Paulus. Hvordan han mødte Jesus på sin vej til Damaskus. Hvordan han egentlig forfulgte de kristne, var efter dem. Han rasede, og han var vred mod dem. Og lige pludselig der,
Der var et lys fra himlen, der ramte ham. Og hans eneste reaktion, den var, Herre. Han vidste med det samme, hvem han havde mødt. Det er en hjerteting, det her. At møde Jesus og følge efter ham. Jesus, han kaldte sin disciple, ligesom han kalder på et hvert menneske, også i vores tid. Han kalder på dig først til frelse, og så til efterfølgelse. Og så står der, de forlod straks det gamle liv, og så fulgte de efter Jesus. Det, der havde været deres sikkerhedsnet, det, de havde bygget deres liv på eller ud fra, det gik de væk fra. De forlod alt for at følge, altså for at blive disciple. Det står i Lukas 14:33. Sådan kan ingen af jer være min disciple, siger det Jesus, der siger det her, uden at give afkald på alt sit eget. Men betyder det så, at vi skal forlade vores familie og vores job? Nej, det tror jeg ikke, det gør. Det er der nogen, der skal. Det er en mulighed. De 12 her, de gjorde det jo. Men for de fleste vil det være, at vi lader Helligånden hjælpe os med at se på vores liv og på vores prioriteringer på en ny måde. For eksempel, så er der forskel på, om jeg tager Jesus med på arbejde, eller jeg arbejder for Jesus. Det lyder som om det er tæt på hinanden, men der er lige en vigtig forskel. For Jesus siger, gør alle ting, som I gør dem for mig. Og det er det samme, når du, ikke bare når du er på dit job, men når du er i din familie, med vennerne, med de bekendte kammerater. Er Jesus med, eller er han første prioritet? Er han altid on call? Vi har nogle gange telefon, hvor der står on call, ikke også? Er han altid parat? Er du altid parat? Ligesom Jesus han er det. Ligesom Gud er det. Er du altid tilgængelig? Altid først, siger Jesus. Det vil sige, altid først dig, Jesus. Hvad er din vej? Stopper lige op og siger, hvad er din vej her? Hvad er din vilje her? Og så følger vi ham i stedet for. At han på en eller anden måde skal halse efter os. Det ved jeg godt, at han ikke gør, men han er altid parat. Hvis vi ser på den her Jesus, vi går, det er sådan, han er jo. Han er altid parat. Men det er lidt som den omvendte. Det var os, der skulle følge ham. Det var ikke ham, der skulle følge efter os, sådan for at prøve at sige, kom nu hjem. Ligesom faderen, der står og venter på sønnen, der har forladt det hele. Han gør det, for han er fantastisk, og han er fuld af noget. Men tænk så, hvis vi kan leve sådan, så han er først, sådan, så han ikke behøver sådan at følge lidt med igennem, hvad vi vælger. Men vi kan få lov at følge ham i det, han har tænkt for os. Og der er jo så mange ting, man kan følge. Man kan følge en popstjerne, mit idol. Det fylder bare alt. Man kan også følge sin kone. Jeg ved ikke, om det er... jeg kom til at tænke på dig, det var faktisk det, jeg selv. Nej, men man kan også følge en fodboldklub. Jeg kan huske, at jeg havde engang en elev for en del år siden. Han var altså meget, meget fodboldfan. Og han fulgte sit hold. Han levede og åndede for de her kampe. Skal vi sove nu, eller? Nå, det er okay. Han levede og åndede simpelthen for de her kampe her. Vandt de, så havde han en god dag. Eller måske, hvis det gik rigtig godt, så havde han en god uge. Men tabte de, så havde udfaldet sådan en rigtig stor betydning for hans sindstilstand. Han fulgte de her fodbold, som om det var nærmest var lige ved. Jeg går tit ned og træner, og jeg møder mange unge mennesker nede i træningscenteret. De er søde og flinke og rare, men de er rigtig meget optaget af deres krop. Og de er også nogle af dem også rigtig meget optaget af det deres arbejde, deres erhverv. Og det er jo så godt at være optaget af, at man lever sundt, eller det er så godt at være optaget af det, man laver. Men det må bare ikke eje os. Det skal ikke være det, der får lov til at bestemme mit liv. Man kan som sagt føle mange ting. Men hvad med den dag, vores liv slutter? Der er det, vi vil finde ud af, eller vi vil opdage, om det, vi har fulgt efter, det her evighedsværdi. Det står faktisk sådan her i 1. Korinther 3:12, vi kan godt læse højere. Hvis nogen bygger på grundvolden med guld og sølv, ædelsten og træ, hør og halm, karriere, hvad ved jeg, alle mulige andre ting. Hvis nogen bygger på det, så skal det vise sig, hvad slags arbejde enhver har udført. Dagen skal gøre det klart, for den bryder frem i ild, og ilden skal prøve, hvordan hver enkelt arbejde er. Hvis det, han har bygget, bliver stående, så skal han få løn. Men hvis hans arbejde går op i en uge, så skal han gå glip af lønnen, men selv blive fremstår som gennem ilden. Det er jo ret tydeligt her. Fordi vi kommer til at gå igennem ilden på et tidspunkt. Det er ikke sådan fordømt, fordi vi er jo frikendt, vi kommer til at stå for Gud, men der bliver alligevel en renselse. Og det er der, vi vil komme til at stå for Gud, så vil det vise sig, hvordan vi har bygget vores liv, eller hvordan vi har bygget videre, selvom vi kendte Jesus. Og vi har blevet ved med at holde fast på at bygge på de her verdensting, det har betydet så meget for os, eller vi har investeret i Guds rige. Og det er det, der holder. Det er jo det, der holder i ilden. Det er det, der holder, når dagen kommer. Fuld dag, det er, når Jesus han kommer. Dagen er på vej. Vi ser noget af lyset. Vi oplever noget af lyset. Den fulde dag er på vej. Det er den, der Jesus kommer igen. Og det er slet ikke for at sammenligne det her med evigheden, men alligevel har det lidt sådan tæt på en måde i øjeblikket. Fordi jeg kan jo som sagt godt lide at holde mig i form. Jeg kan også godt lide at spise sundt, men jeg tror, det er rigtig vigtigt. Det skal bare ikke eje mig. Men samtidig så har jeg så også haft en del skader. Og så kan man sige, hvis jeg bygger mit liv på
på, at jeg skulle se godt ud og være stærk, og bare kunne en hel masse ned i træningscenteret, så må jeg bare sige, så faldt det altså lidt fra hinanden i et stykke tid her. Hvis det var det, jeg byggede op på, hvad jeg kunne præstere min krop, så var verden faldet sammen. Men Jesus han kalder os til at blive efterfølgere, og der er et sikkert sted. Uanset hvad der sker i mig eller omkring mig, så ved jeg bare, at der har jeg noget, jeg kan bygge mit liv på. Så selvom jeg ikke kan træne så kraftigt, som jeg plejer at kunne gøre, men det er da fuldstændig underordnet. Jesus er det god alligevel. Vi siger jo ikke kun halleluja, når der er medvind på cykelstierne. Vi siger også halleluja, når vi er nede i dalene. Han er også god der. Han er god lige meget, hvor vi er henne. Det holder, det bærer, og det bedste er altid foran os. Det er et spørgsmål at sige ja tak til det kald, han har. Jesus han kalder dig til at følge ham. Og kalde det indebærer, at vi connecter til ham, at vi er villige til at følge ham, og følge det, han siger i sit ord, eller med sin hellige ånd. Det var sådan, det var for de første 12 disciple her. Det er sådan, det var i apostlenes gerninger. De første disciple, som var her efter Jesus, han var stedet til himmels. Og det er sådan, han kalder os hver eneste af sine efterfølgere i den tid, vi lever i. Hvem vi følge? Hører vi Jesus sige, kom? Og når vi begynder at vandre sammen med ham, tør vi så at committe os til ham, connecte os til ham, overgive os til hans vilje, til hans måde at leve på. Er vi villige til at lære? Fordi man kan sagtens lukke sit hjerte. Alle de ting, som Jesus siger, det kan sagtens gå hen og råde på os. Men vi kan også, hvis vi hele tiden sørger for at holde til at have et åbent hjerte, altid være parat til at omstille os, så han altid fuld noget og kraft til at hjælpe os af hans vej. Det går egentlig videre end til at tro. Tro det første skridt. Tro på Jesus som Guds søn. Det næste det er at følge efter ham og være parat til at lade sig forvandle i sit sind til at ligne ham også. Tro og at følge det, så det går hånd i hånd. I Markus 1, der står der, og vers 21, der står der, så kom de til Kapernaum, og da det blev sabbat, så gik de straks ind i synagogen og underviste. Og de blev slået af forundring over hans lære, for han lærte dem som en, der har myndighed, og ikke som de skriftkloge. Det var det næste, der skete efter Jesus, han havde kaldt disciplene. Det var, at han begyndte at lære dem. De kendte helt sikkert skrifterne, som man havde på den tid af det gamle testamente. Det var det, der var tilgængeligt der. Men nu åbnede deres øjne, deres hjertes øjne, så de så med Guds øjne. Det står i Salme 36:10. I dit lys, der ser vi lyset. Når Gud han åbner det, så ser det helt anderledes ud i skriften. I hans lys ser vi lyset. Så ud fra skriften, det vil sige gamle testamentet, så de pludselig Jesus. Han tegnede Jesus for øjnene af dem. Han tegnede sig selv for øjnene af dem i det gamle testamente. Se her, det er forudsagt. Det er sådan, det skal være. Det er det, jeg vil. Og når de vandrede sammen med ham, så lærte de at leve på den måde, han levede. Og så sagde han, kom, nu skal I se. Og Guds ord siger jo, at Gud han har en plan for hver eneste menneske. Og jeg ved ikke, om vi nævner det tit, men det er så vigtigt, du ved. Det er ikke bare sådan en flok. Det er ikke bare sådan, ligesom sådan en flok køer, der vandrer den samme vej, så går det, når førerkonen går ind, og så går det. Nej, han har tænkt helt specielle tanker for hver eneste af os. Josefine, hun sagde det sådan her i fredags, ud fra Efeserne 1, at fra før han grundlagde verden, ikke bare mens han grundlagde, det er endda før han har skabt den her, der har han tænkt på dig. Ikke på os, men på dig. Jeg kan ikke helt rumme det, men det tænker bare så meget til, tænk sig, at han har tænkt på mig, før han grundlagde hele den jord, som vi synes er fantastisk, og som vi har fået lov at være på. Før han skabte jorden, før han sendte lys, og lyset kom, der han tænkt på dig og mig. Og han havde en plan for os. Og det var en god plan, det var et liv, et håb, en fremtid, gode ting, gode tanker, for han er jo kærlighed. Og han elsker dig. Og Gud han ønsker, at den disciple, han skal vide det her, og leve med det. Leve i det. At du har det fundament i ordet, en vidsthed i hjertet. Jeg er elsket. Han er for mig, og han er med mig. Han vil, og han kan vinde alt til noget godt. Lad det synke ind, lad det blive sådan en del af dit DNA. At du bare ved det her. Det er det, han ønsker. Det er også det at være en disciple. At vide, hvor fantastisk Gud han er, og hvor meget han er for dig. Gud, han elsker mig. Han har en plan for mit liv. Det står i Efeserne 2:10 sådan her. For hans værk er vi skabt i Kristus Jesus til gode gerninger, som Gud forud har lagt til ret for os at vandre i. Han har også tænkt for, hvordan du kan vandre igennem livet i de ting, han har tænkt. Og de vil sige det. En anden oversættelse siger det sådan her, det siger, du er Guds mesterværk. Det fortæller jo bare endnu mere, hvor det er en fantastisk plan, han har for os. Og et formål. Han ser dig ikke som en taber. Det kan være andre ser det, det kan være du selv ser det som. Han ser dig som en vinder. Eller faktisk siger Bibelen som en overvinder. Og han har opgaver, han har tænkt, du skal gøre på den her jord. Ting, du kan gøre sammen med ham.
Han siger, kom her, følg mig. Kom og se, og kom og følg. En del af det at være en efterfølger af Jesus, det er også, at vi elsker at acceptere andre. Der tænker vi, kigger lidt på Jesus. Han elskede at acceptere andre mennesker på en helt fantastisk måde. Han siger det sådan her i Johannes 13:34. Et nyt bud giver jeg. I skal elske hinanden, som jeg har elsket jer, skal I også elske hinanden. Han siger ikke bare, at du skal elske din næste som dig selv. Han siger, at du skal elske de andre lige så meget, som jeg elsker dig. Vi er kaldet til at elske Gud, og vi er kaldet til at elske hinanden. Og det er fantastisk at følge Jesu liv, ligesom de første disciple gjorde. Dem, der fulgtes med ham, og se, hvordan han elskede, og han tog sig af mennesker. Han havde omsorg for dem, han havde nød for dem. Og det var ikke kun de der udvalgte, smukke, rige unge, der var lette opbrugs. Det var alle slags mennesker. Alle den tids folkeslag, det vil sige kultur og nationalitet, samfundslag eller selv kvinder, som man normalt ikke som religiøs leder opbrugs dengang. Alle mennesker ville han gerne opbruges. Han var sammen med dem. Han brugte tid med de udstødte, sådan som skatteopkræver. I kan huske den beretning om ham, ikke? Zacchaeus, der sad ved træet og ventede der, fordi han ville så gerne se Jesus. I dag skal jeg gå med hjem, og i dag blev han frelst. Han var sammen med dansk eller prostitueret. Han diskriminerede ikke nogen. Helt grundlæggende så elskede han havde nød for mennesker. Alle mennesker. Uanset hvad de var, hvem de var, eller hvad de havde gjort. Nogle lugtede, og nogle røvlede. Nogle så måske mærkeligt ud. Men han elskede dem. Og han tog sig af dem. Jeg ved ikke, om det er lidt sjovt, men jeg kom til at tænke på vores hund, som egentlig var med til, at vi kom til tro. Vores perlehund, det er også. Det er den han ofte taler rundt omkring, at folk har taget deres hunde, men også er kommet til tro under den her hund, som bliver helbredt for kræft. Den kunne nemlig ikke så godt lide mænd. Men sådan har Jesus det ikke. Der er ikke nogen, han ikke kan lide. Det er faktisk ikke de damer, der var det grove trækning, så det var om at på perlerne, når der kom sådan nogle mænd eller damer, så han tog det specielt ud. Men sådan er Jesus ikke. Han elsker dig lige meget, hvordan du ser ud, og lige meget, om du lugter eller du ikke lugter, og lige meget, om du er professor eller du ikke har noget arbejde. Han er bare vild med dig. Da han så folkeskarne, så ynkedes han over dem. Det er sådan, Jesus han siger for os. Det behøver ikke være, fordi du er ynkelig, det er intet med det at gøre. Men han ynkedes over det. Han så, hvordan de havde brug for noget mere, end det de havde. Og han var bare parat til at møde det. Han så behov, han helbredte dem, han gav dem opmuntring, han lærte dem, han gav dem mad. Alt hvad de trængte til. Og han kalder os til at gøre det samme. Han kalder os til at være medarbejdere til hans høst. Han kalder os til at følge ham og gøre det samme. Ikke hvad vi ser, hører, føler, lugter. Han kalder os til at være det som ham. Det var det, vi startede med at læse i Matthæus 28 i missionsforfærdningen eller udsendelsen. Der siger Jesus, gå ud og gør disciple. Det er meget konkret. Bliv en disciple og hjælp andre med at følge ham. Jeg kan ikke gøre det til en kristen, men jeg er kaldet til at hjælpe dig med at blive en disciple. Sammen med ordet og sammen med Helligånden. Min far siger det nu, han er det, der har sagt mange, han siger, bønnen, Bibelen og brødrene. Det er nogle rigtig vigtige ingredienser. Bønnen, Bibelen og brødrene. Det er sådan et ordsprog, man kan huske. Ikke? Eller har jeg allerede glemt det? Bønnen, Bibelen og brødrene. Det er udelukkende dit valg. Det er din beslutning. Men du og jeg er kaldet. Først til at møde ham, til at følge ham, og så til at hjælpe andre mennesker på vej til at følge ham også. Og jeg ved, hvor fantastisk det var, den dag, hvor jeg begyndte at følge Jesus. Og det er derfor, jeg så gerne vil hjælpe dig med at gøre det samme. Jeg ved, hvor fantastisk det var den dag, hvor jeg mødte Guds kærlighed. Den dag, jeg tog imod ham for første gang. Jeg kender ham personligt. Jeg inviterer ham ind i mit liv. Det ændrer det fuldstændigt. Mit liv er godt. Det er ikke slet ikke det, men det manglede noget. Det manglede håb og formål og mening. Det er ligesom, hvis man skal tage et billede af et skift fra sort-hvid til farve-tv. Alting bliver bare bedre og smukkere, når man har Jesus med. Nu er mit liv fuld af håb, formål, mening, og jeg vil gerne dele det med andre. Det er det her fantastiske, man har fået. Ikke religiøse regler, men den der kærlighed. Jesus, han elsker dig, han er vild med dig, han er med dig, han er for dig. Jeg kommer også til at tænke på, det er jo det, når man er en kirkefamilie. Når man er taget med Jesus, så har man pludselig fået en kæmpe familie. Og når man er ude at rejse eller tager på konference, så oplever man pludselig, når man møder andre kristne, så har man der er bare en enhed. Man behøver ikke snakke så meget, før man bare oplever, det er som om man har kendt hinanden længe. Og der har vi mødt mange rundt omkring, så når vi har været rundt omkring i verden. Og det giver stor respekt og tak til Gud, når man møder mennesker, som også på den lange bane følger Jesus. Mennesker, som lever et liv, hvor de følger efter ham. Ikke i dag, bare i dag i morgen, men det er sådan en livsbeslutning. Jeg vil følge Jesus, jeg vil fuldføre livet sammen med ham. Alle har udfordringer, de er ikke perfekte. Men der er noget over mennesker, som har taget den her beslutning.
Jesus, han er livet, han er sandheden, han er vejen, og jeg vil vandre sammen med ham. Og der er ingen vej tilbage. Det er sådan en liv, jeg godt kan lide at følge efter. Jeg kan godt lide at være sammen med mennesker, der har det på den her måde. Det er sådan nogle, jeg får lyst til at være sammen med mig, efter at følge efter mig og sige, der er noget der, jeg vil bare have mere af det. Og det er heller ikke ubibelsk. Altså Paulus han siger sådan her, 1. Korinther 11:1, efterlign mig, ligesom jeg efterligner Kristus. Så find nogen, der er lidt længere i troen end dig, og så begynder at følge efter dem. Vær sammen med dem. Efterlign mig, brødre. Se hen til dem, der lever efter det forbillede, I har i os, står der et andet sted i Filipperne. Det er det, Jesus kalder os til. At følge ham og begynde at følges med andre, så de kan komme til at følges med ham også. Vi må finde nogen at følges med. Bibelen taler om at pleje omgang med de vise. De vise med Guds visdom altså. Og samtidig så er det ikke nok med visdom. Vi beder om visdom, vi beder om indsigt, og Gud han vil give det, fordi han har sagt, at vi skal bede om det. Men det vi taler om, det er at kende Jesus, at kende ham selv. At være en kristen er ikke en religion, det er en relation. Det er så vigtigt. Vi bygger ikke vores tro på regler og rammer, noget vi skal eller ikke skal. Men det er en relation. Vi kender Jesus, vi kender Gud. Jeg er Guds djævel, jeg er Guds tjener, jeg er Guds ven, men endnu mere, jeg er Guds barn. Et barn af Gud, og derfor kan jeg leve sammen med ham. Tæt på ham, kende ham. Selv i gaverne og talenterne, dem har vi meget fokus på, og de er så vigtige og så gode, og de er givet af Gud. Men uden at kende Jesus, så er det ikke noget værd. Uden at have kærlighed for ham, så er det ikke noget værd sammen. Vi må kende Jesus. Jeg kan også tænke på, at jeg har talt med faktisk flere gange med alternative behandlere, som bruger navnet Jesus. Jeg forstår det ikke helt, men det har jeg hørt flere gange. Men det er så også Bibelen, så vi skal bare høre. For jeg ved nemlig også, at Bibelen siger det her med at bruge Jesu navn, hvis man ikke kender ham. Det står sådan her i Apostlenes Gerninger. Og også nogle af de omvandrende jødiske dæmonbesværgere forsøgte at nævne Herren Jesu navn over dem, der havde onde ånder. De sagde, jeg besværger jer ved den Jesus, som Paulus forkynder. Og blandt dem, der gjorde det, var der 7 sønner af en jødisk ypperstepræst Skøves. Men den onde ånd svarede dem, Jesus kender jeg, og jeg ved, hvem Paulus er. Men hvem er I? Og manden med den onde ånd sprang på dem, overmandede dem og mishandlede dem alle sammen sådan, at de nøgne og forstået måtte flygte ud af huset. Det er et sjovt syn, hvis man så lige siger det for os, så er det også, det kan også blive affantasi. Men den her onde ånd, den sagde, Jesus kender jeg, Paulus ved jeg, hvem er. Det vil sige, at når du har en personlig relation og et dagligt liv som en efterfølger, så er du kendt i den åndelige verden på grund af ham. Så ved de, hvem du er, fordi du tilhører Jesus, og du følger efter ham. Faderen han står ved dig, ligesom du står ved ham. Du må kende Jesus, derved kender du faderen Gud. Ha' en personlig relation til ham. En god beslutning, det er også, Jesus han siger, jeg gør min himmelske fars vilje. Der er noget i det her med at kende ham, kende hans vilje, og så være villig til at rette sig efter den. Et liv som disciple, det betyder også at lade sin egen vilje bøje af for Guds vej og for Guds liv. Jesus han ved vi godt bare korset til Golgata, hvor han blev korsfæstet. Det koster noget at komme til opstandelsen. Er du parat til at ofre din vilje eller dine egne meninger, så kan du leve i hans opstandelseskraft. Det står sådan her i Lukas 14. Der står, den der ikke bærer sit kors og går i mit spor, kan ikke være min disciple. Så snakker han om det her med at begynde at bygge et tårn, uden først ligesom at finde ud af, at man egentlig har penge til det og materialer til det. Det er klogt først at ligesom gøre udgiften op, før man begynder at bygge. Har du tænkt på prisen for at følge efter? Har du regnet på det? Så du ikke kun når at bygge en halv bygning, og så falder det fra hinanden. Vi må gøre op, om vi vil leve i det, Gud har gjort muligt for os nu og her. I det her liv. Og vi er villige til at stå fast i udfordringerne, så vi kan komme til opstandelsen. Der er en pris, jeg vil bare sige, for mit vedkommende. Så ligesom på en eller anden måde, så bliver den mindre, fordi det ikke er for noget at regne med det at kende Jesus og leve sammen med ham. At have en far i himlen, som elsker mig med mig hver dag, uanset hvad jeg oplever, så er han med mig. Disciplerne, det var også dem, der var tæt på Jesus. Disciplerne, det var dem, han tog med til det øde egen for at bede sammen med dem og undervise dem. Disciplerne, det var dem, han udlagde lignelserne for. Disciplerne, det var dem, som forvandledes til at ligne ham. Disciplerne var dem, der så miraklerne ske og selv fulgte efter. De blev disciple, og de gjorde disciple. Og det var også den, Jesus han sagde til. Den, der følger mig, skal aldrig vandre i mørket, men have livets lys. En mægtig løsning. Det kan godt være, du synes, du sidder i mørket, men han har sagt, den, der følger mig, ikke den, der bare tror på mig, men den, der følger mig, han skal ikke vandre i mørket, men have livets lys. Og i hans lys,
nej, der kan ikke være noget mørke. Så Jesus siger til os i dag, kom og følg mig, så vil jeg gøre jer til menneskefiskere. Det er ikke, du har besluttet dig for. Jeg ved ikke, hvor mange af os vi tror på Jesus. Men det næste skridt, det er at sige, Jesus, jeg vil gerne følges med dig. Jeg vil gerne gå sammen med dig. Hans Bertelsen, han siger det sådan, han har en god måde at sige det på. Han siger, jeg har været bilsælger i rigtig, rigtig mange år, og der har jeg fået mange reklamationer. Men jeg har også fortalt om Jesus i rigtig mange år, og der har jeg aldrig fået nogen reklamationer. Det er en god måde at sige det på, ikke? Fordi sådan er det at leve med Jesus. Jeg har heller aldrig haft nogen reklamationer. Vi kan sige det som Esajas. Han sagde til Gud, han sagde, hvem kan jeg sende? Og Esajas han svarede bare med det samme. Her er jeg. Send mig. Så hvis du er klar til det, så lad os sige det sammen. Jeg vil følge Jesus, og jeg vil hjælpe andre til at møde ham, og til at følge ham. Her er jeg. Send mig. Amen.